Hej og velkommen til Novax's præsentation og webinar omkring forløbsplaner. I dag vil jeg gennemgå en kort præsentation af, hvordan forløbsplaner fungerer inde på forløbsplanens hjemmeside, men jeg vil fokusere mest på, hvordan forløbsplanernes data bliver skabt i Novax og gjort på den korrekte måde. Jeg vil starte med at gå ind i en patientjournal. Og der er nogle kriterier for at kunne være aktuel for forløbsplaner. Først og fremmest så skal man have en af de diagnoser, der udløser en forløbsplan. Det er blandt andet diabetes, en T90, og det er kun type 2. Det er for eksempel kol og astma, R95 og R96. Og der er nogle hjerteforløbsplaner også. Alt sammen omkring forløbsplaner kan man se inde på KIAPs hjemmeside, som vi vender tilbage til. Så diagnosen, den finder man jo op under diagnoser, og der skal ligge en af de nævnte diagnoser, der udløser en forløbsplan inden for de sidste 4 år. Derudover så skal patienten være over 18 år gammel, og være jeres egen klinik som egen læge. Hvis de 3 betingelser er opfyldt, bør knappen FLP/RKKP her ved siden af e-journal komme frem på patienten, som den gør her på Morten. Når man trykker på FLP/RKKP-knappen, så vil den hente en liste over de forløbsplaner, der er på patienten, eller vil kunne oprettes nye. Man kan også se, om patienten kan se siden selv og administrere sin egen forløbsplan. Hvis man dobbeltklikker her på en ny forløbsplan, så ender man inde på forløbsplanernes hjemmeside inde hos PLSP og KIAP. Alle de data, som forløbsplanerne har omkring patienten, kommer fra Novax. Hvis man oplever, at en patient ikke har de data i deres forløbsplaner, som man forventer, for eksempel højden, vægten og blodtryk, så er det typisk på grund af, at enten er dataen ikke registreret i Novax, eller også er de registreret på et forkert ydernummer. Laboratoriekode. Men det kan vi lige vende tilbage til. Før man kan komme ind på forløbsplaner, kræver det, at man har et MitID. Som FMK, DDV og andre steder, så kræver det, at man er logget ind en gang, og den adgang holder i 8 timer. Det er vigtigt, når vi taler forløbsplaner og dataen overføres, at koderne de bliver rigtigt kodet. Og alle de her informationer omkring forløbsplaner, dem kan man finde på KIAPs hjemmeside. I finder en genvej til dem under programmer og KIAP kvalitet i almen praksis. Her åbner KIAPs hjemmeside, og der er en genvej hernede i midten, der hedder forløbsplaner. Og her kan man læse meget omkring forløbsplaner, men længere nede, for eksempel her omkring dokumenter, vil man kunne se, hvilke koder der anvendes. Og det er meget vigtigt i forhold til, at de rigtige data bliver overført. Og ikke desto mindre også, hvad det er, man kan kode med. For eksempel er de første her, det er omkring ydelser. Hvilke ydelser bliver overført og inkluderet? Vaccinationer. Men laboratorieværdierne her, det er de her UPAC-koder, der bliver overført, og de tilladte værdier står ud for. Så det er vigtigt, at man ikke har andre resultater i sin laboratorie, end det, der står her. I Novax har vi alle koderne lagt ind. Nogle klinikker har også grupperet de her laboratorietal og koder med hinanden i nogle forskellige grupper, som man finder under ny labgruppe. Herinde kan man vælge den der nu er relevant for patienten, og her er især diabetes jo en af de diagnoser, der også trigger en forløbsplan. Så hvis jeg tager en diabetes oversigt,
så bliver jeg præsenteret for en lang række koder, som er relevant for en diabetiker. Og de koder, der ligger her, bør være dem, som også er dem, forløbsplaner bruger. Når jeg udfylder alle data her i labgruppen her, og siger OK, så bliver de lagt ind i patientens journal, og dem har jeg her fra i dag. Og der er udfyldt data omkring patientens BMI, højde, blodtryk, motion og så videre. Som man måske så før, så har jeg registreret en højde på 152 cm. Og når jeg så går ind på forløbsplanernes hjemmeside her, så vil jeg kunne se de samme data herinde. Forløbsplaner regner ganske enkelt i meter, så der er den blevet konverteret. Når vi taler forløbsplaner, er der en generel misforståelse omkring forløbsplaner, diabetes og kronikerhonorar. Kronikerhonorar er en afregning i almen praksis, hvor en patient kan diagnosekodes med diabetes og få kronikerhonorar diabetes. Det har ikke noget at gøre med forløbsplaner. Så det er udelukkende omkring afregning til sygesikringen, at man så får et fast honorar mundtligt omkring patienten. Så kronikerhonoraret I finder under Info M, under diverse, og kroniker hernede har intet at gøre med forløbsplaner. Bare så det er fuldstændig klart. Under kommunikation kan man få et overblik over forløbsplaner under hernede til venstre under forløbsplaner. Øvrige opgaver til venstre her viser, hvor kan man få klinikkens liste over KOL-patienter, diabetespatienter osv. Hvis jeg dobbeltklikker på den, kommer jeg igen ind på forløbsplanernes hjemmeside, og her får jeg så en liste over alle dem, jeg har i min klinik, der har en diabetesforløbsplan. Og det er så Morten, som jeg også var inde på før. De her, nu går jeg tilbage til Mortens journal. De her laboratoriegrupper kan man med fordel kæde sammen med en procesregistrering. Så registreringen bliver endnu nemmere, og man ikke skal kode både ydelser og eventuelt et notat efterfølgende. Så her har jeg en diabetes årskontrol, hvor når jeg bruger den proces, har jeg min laboratorietal, jeg skal taste heroppe. Det kan jeg gøre vinduet en lille smule større. Og jeg har diagnosen, ydelserne, der er relevante. Og endeligt har jeg det notat, som jeg har kædet til min diabetes årskontrol. Så når jeg har brugt den her proces, og i den her sammenhæng er det vigtigt at lige at nævne selvfølgelig laboratoriekoderne, så har jeg gjort alt klar til, at data kan overføres til forløbsplaner. Det er grundlæggende det, der er omkring forløbsplaner. Man opretter en forløbsplan på knappen her. Det kræver, at patienten er over 18, har en af de relevante diagnoser, og er patient i denne egen klinik. Og data tilgår forløbsplaner fra som udgangspunkt laboratorieskemaet og ydelserne, og det er vigtigt, at man koder med de korrekte koder. For at gøre det lettere for klinikken, er det oplagt at lave nogle laboratoriegrupper, som man altid koder på de rigtige. En anden nyttig ting, man også kan bruge de her laboratoriekoder til at anvende data i Novax, er at anvende vores avancerede statistik. Vores avancerede statistik her kan bruges til at finde patienter, for eksempel,
der har diabetes, men endnu ikke er diagnosticeret med diabetes. Det har som sådan ikke noget med forløbsplaner at gøre, men her får man noget gevinst ved at bruge de her rigtige laboratoriekoder. Så jeg kan anbefale og altid at gå op under udskrifter og avanceret statistik. Og her kan man gå lidt på opdagelse i de avancerede statistikker, vi har. For eksempel alle dem omkring diagnoserne. Der er også nogle omkring laboratorierne, data. Der er rigtig mange omkring medicin og ydelser. Når man vil køre en rapport, kan man trykke på, nu tager jeg en kolmedicin liste her, men nogle rapporter kræver et datointerval, andre gør ikke. Jeg kan skrive datoen selv, eller trykke Ctrl D for at få dags dato, så kan jeg tage det seneste år og sige kør. Og så vil jeg få alle de patienter, som opfylder de kriterier for rapporten. Og i det her tilfælde er det patienter, der har fået noget medicin med R03 i ATC-koden. Det var det, jeg vil fortælle omkring forløbsplaner og statistik. Afslutningsvis vil jeg reklamere for, at datakonsulenterne i din region, de er enormt dygtige til at forklare, hvad der er inde på forløbsplaners hjemmeside, hvordan man kan bruge de lister, som forløbsplaner hjemmesiden tilbyder. Det er for eksempel oversigten, man kan få præsenteret herinde. Der er noget demodata, man kan få lov at kigge på, hvis ikke man vil se på ens eget. Det er hernede, lægedemo. Sådan som det så ud. Her er datakonsulenterne i din region dygtige til at forklare, hvordan det kan bruges og få et overblik. Vi har lavet en liste over alle datakonsulenter, som du finder under programmer og datakonsulenter. Det er Medcom, som har listen og vedligeholder listen. Og her er det jo selvfølgelig vigtigt, at man kontakter den datakonsulent, der passer til ens egen region. Her er Region Nordjylland. Det var det, jeg ville sige om forløbsplaner. Rigtig god fornøjelse med det.